shop i vores by. Eller hendes by. Nej, der er ingen af os, der bor her. Jeg har boet her. Stadig. Og se, vi filmer fortoget. Skulle lige se sko. Ja, flot. Hvad har du købt i dag, Simone? Nudler! Det har jeg også. Og en hel masse make-up pensler. Ja. Og nogle make-up. Og ja, jeg har også købt make-up. Hvad for nogle butikker har vi været i? Matas. Og boghandel. Bøger og papir, tror jeg faktisk. Hvad ellers? Fakta! Og Netto. Hvad har du købt i Netto? Nej, det kan jeg ikke vide. Extensions! Ja. Men altså, vi er også på salgsplads, og jeg har fået en dårlig pomfrit, og jeg dør. Ja. I skal have ondt af mig nu. Ej, kan vi til at trykke? Nej. Okay. Se, det er ikke kun mig. Dårlig fortov. Men vi er faktisk på vej ned til busstopstedet. Fordi, jeg tror... Nej. Okay, fordi at jeg skal tage hjem. Og jeg skal prøve at filme den der vej. Prøv at se, jeg skal hele vejen op der og endnu længere. Derop. Længere op. Helt derop. Længere op. Prøv lige der. Ibevej. Dernede har jeg boet. De skal jo ikke vide, hvor vi bor her. Nej, det ved de heller ikke. Vi bor her. De kan ikke vide, hvor vi bor. Hej. Godt. Ja, vi er på vej ned til busstopstedet. Nu er vi der snart. Og vi er der snart. Og det er nede ved vores skole. Dårlig fortov. Det er tæt ved vores skole, og den kommer I ikke til at se, fordi der står Dagny på. Ja. Og det skal I ikke vide. Nej. Okay, det var mærkeligt. Godt. Men vi har været i Matas, Bog.ID, Fakta, Netto og en butik, som I ikke kan finde, fordi det er den der, en butik, der hedder Rebecca, som lukker, så den, den er sådan, man kan godt sige, at den er lukket, fordi... Ej, ikke helt, der er ophørselssalg. Ja, men der kommer ikke andet. Til halv pris. Men der kommer ikke mere, så I kan ikke finde den. Ej, men I kan gå ind på butik Rebecca. Ja, hold nu kæft. Hold nu kæft. Hvorfor hold kæft? Fordi det siger jeg. Hold nu selv. Men vil du sige noget? Hej. Fræksted filmer. Prøv lige at pege ned på busstopstedet. Ja, men I kommer til at se det lige om lidt. Man kan ikke se det her. Ja. Ej, jeg brændte min tunge. Jeg brændte min tunge på en pomfrit. Er det ikke godt at vide? Ja, du er god. Ja. Og nu kommer der en bus, så nu kommer min bus sikkert også snart. Du kan prøve at være så vi skal trykke! Nej, jeg gider. Jo, det gider jeg godt. Godt. Se, det er den der bus der. Det er ikke den, jeg skal med, men jeg skal med den, der kommer herned. Og den kommer cirka samtidig. Så jeg skal til afsted. Se, Aarhus 28 kilometer. Smukt. Og værsgo. Film op på mig, Fister. Lille bitte Anna. Ja, jeg er lidt høj som dig. Altså, vi er meget små. Det er vi på vores skole. Meget små. Jeg har fået en dårlig pomfrit. Jeg vil sidde på. Lige her. Og nu. Jeg har købt chips. Kan I se det? Jo, se. Vi laver hauls, når vi kommer hjem hver for sig, og så lægger vi dem ud. Mit hår er bollet. Ikke lige så bollet som mit. Jo. Mit hår er faktisk ikke så bollet. Ikke mere? Nej.
Du kan få masser af succes, men hvad det er? Dæk vi deler det med nogen. En du kan stå på, en der siger på. En der vil have dig som er omfattig røv eller millionær. Og vi lyder lort, når vi synger, det ved vi godt. Men lad være med at kommentere det, og så kvind. Solskin og modvind, elsker dig for den du er. Det er min næse. Ja. Yeah. Du synger bare. Ja, jeg synger bare. Ja. Jeg har ikke lus. Jeg har ikke lus. Dame. Nej, hit. Ikke derhen. Ja. Det gør jeg heller ikke. Sødskat, jeg filmer derhen. Derhen, der bor vores veninde. Lige derhen. Så kan jeg lige se på det. Hvad fuck har han i? Hvor er det bus? Bussen kørte fra hende. Kan I se det? Jeg har fået en dårlig pomfrit. Jeg elsker bare at se et syg. Jeg tror ikke, jeg vil lide. Nu er det din tur til at tage. Det er jo. Det er det sjoveste film. Simone er hermed død. Nej, jeg sover bare. Se, det er hendes taske. Hun har sin Friis & Company. Og se hendes snegle. Jeg har bare grå nejlak. I skal se en fed en. En fed nejlak, jeg har købt i dag. Er den ikke flot? Og den hedder... Jeg tror ikke, I kan se Den har jeg. Det er en gosh. Blue Balloon. Det er en blå Det ballon. står der, og det er gosh. Men I kommer til at se den i det haul, jeg laver lige med. Eller når jeg kommer hjem. Prøv at se, hun har købt en... hvad fanden? Nilens jord. Er det Nilens jord? Ja, det er Nilens Se, jord. Nilens jord! Det står lige der, hvis I ikke... Nummer 350, er det ikke sådan? Jo, nummer 350. I Nej, rød. nej, gør det lige igen, I kan næste, der står 150, men der står altså 350. 350. Og hvad er det for en slags børste? Så det er en dut. Sådan en dut. Det er ikke sådan en børste ting. Det er bare sådan en Det er dut. sådan en svar. Nej, det er ikke det. Yes. Er det på hovedet? Nej, jeg står altså lige her, fordi jeg kigger efter bussen. Se. Den kommer ikke. Dramatisk. Se, er det ikke nogle fede farver? Og den koster 30 kroner i Matas. Og det er en gosh. Men vi gider ikke lave det nu, fordi vi laver et haul, når vi kommer hjem. Ikke også, Simone? Jo, men jeg skal bare lige vise dem farver. Men det kan du jo gøre der. Det giver ikke, der er tørt. Det er ikke engang sikkert, at jeg åbner. Jo, sådan der. Se. Er de ikke flotte? Det er gosh. Det er sådan en blå. Ej, de Eller mørkblå, lysblå. Det er fordi, de næser der. Ej, det er på hovedet. Ej, undskyld. Undskyld, mennesker. Det var på hovedet. Undskyld. Det var ikke med vilje. Ja, det er flot. Skal vi sige farvel? Øjeblik. For nu kommer min bus også snart, tror jeg. Vi skal sige farvel. Vi skal sige farvel.